kroppen hele tiden. Kom, vi kører. Bare løbe, bare. Ja, sidestep må man også godt lave, som Jakob gør. Nej, jeg kan det ikke. Der er ikke mere. Alt, hvor det ikke skal køre til siden med kroppen, det skal lige ud. Ranke. Kom bare løb på det her. Nu kolder du på plads. Gå nu og vent lidt. Hvor det åbent det der med det. Og nu er der for eksempel rigtig meget mellemrum. Og så er der ikke så meget mellem de der.